Hej YouTube. Det er så lige en mod-visning. Eller hvad egentlig vi kalder det. Men det er sådan en tutorial om, om The Dragon Block Sea mod. Så ja, det er svært og hård, som man kan se. Ja. Det første er, hvis jeg trykker på F, vil der komme sådan en her. Det kommer an på, hvad jeg sat det på herinde. Så kan I lige pausen, så I kan se, hvad jeg har sat det på. Hvis vi gør sådan, fordi jeg synes det er lettere. Men ja, så hvis du trykker på F, kan du komme energi. Der kommer det her op i hjørnet. Det er energi, så ja, så hvis nu jeg trykker X, så kan jeg hoppe højt. Og det bruger så energi på. Men nu, hvis jeg lige får 100 XP, så når jeg lader kan man få mere heroppe. Det er virkelig simpelt. Ja. Og så er det det er. Hvis jeg så trykker på G, så lader den udad, eller den suger dit energi. Og så ja, så er det sådan ultimativt. Og så når du trykker F igen, så lader du hurtigere op. Og så når du hopper, kan du hoppe meget højere. Og så hvis du trykker på H, bliver det normalt igen. Nå ja, okay. Men så hvis du trykker på C, så løber hurtigt over. Ja, og hvis du trykker på, hvad mere kan man? Ja, det var vist det. Når jeg er, så flyver du. Hvis du så trykker på Caps Lock, står du stille i luften. Og så hvis du går, så går du, men der bruger du også energi på, så flyver du. Men så hvis du holder F nede, så flyver du. Ja, og så mister du ikke så meget energi. Men ja, så er det dem her. Nå, men det her. Kamehameha. Det er det craftet sådan her med key. Og med en key, det er noget du får ud at dræbe nogen, som vi kan lige lægge den her. For eksempel. Hvor kan vi lægge den? Der. Så ligger kommer dem her. Og hvis du så dræber dem, ja, så dropper den dem her og key. Ja. Og det så det er sådan, du kan lave de forskellige våben. Og så kan du lave alt det her. Ja, det lyder ret vildt. Og så kan du så skyde. Så er det bare nice. Og så er det helt af forskellige. Kamehameha. Og det er det samme. Men du kan crafte alle dem her. Men så det her. Det kaldes, det gør, at du kan finde dragkugler. Men der er nogle dragkugler, der er grå, som du ikke kan finde. Men der kan du så bruge det der. Men ja, så kommer vi til det her. Det er så alle dem her. Ja. Når du har droppet 3 af dem her. Kan vi lige tage et weapon til? Der. Så når du har droppet 3 af dem her, når de er droppet, kan du lægge dem sådan her, så får du den her. Og det er så grunden til, at du kan få den her. Så hvis du nu højt ligger på jorden, bam, så kommer ham. Og dem, som ser Dragon Ball, ved det godt, hvem det er det der. Men se, kommer han også med sit rumskib. Og så skal du så bare dræbe ham. Men så hvis du trykker på L, kommer det. Det var det, man skal dræbe dem, og så kunne man crafte dem der. Det er sådan noget ledtråd. Ja. Overlæg. Nå, men så når han er død, så
så er det her med dragkuglerne. Dem her kan du finde her, og dem her kan du finde, ja, det kan jeg så lige vise med den der. Se, så får du så det her, og du fik en key. Du har også en key. Men så hvis du højt ligger, så ligger du ned i rækkefølge, og så højt ligger, så kommer en drag, du kan få et ønske af. Ja, og så gik jeg så lige ud af det, det var måske ret dumt, men så kan du ønske, der de vil se. Ja, og så her, når du har fundet dem, ja, det viser jeg om lidt, så kan du komme den her drag. En master. Så kan I så få diamond så. Og han dropper endnu mere end det rigtige, og så bliver han skrumpet. Jeg ved ikke hvorfor, men ja. Det er rigtig meget. Men så når du, kan du bukke det ind her. Ja, eller så hvis du højt ligger på en 10. Det ligner det her blev lavet i Paint. Det er den nok også. Altså det er en god måde. Men så trykker du her. Ja. Så ligger du 10. Etteren. Det er til en anden planet. Namek. Ja, så venter du så. Men ja. Den der. Så er vi her. Og så hvis du højt ligger, og så trykker escape, så får du så igen. Hvorfor gør den det der? Blå. Og så, ja, kommer du til den her planet. For den er altså nogle ret mange træer. Men ja. Og der kan du så finde de her. Jeg ved ikke om der er keys, om man kan finde keys og sådan noget herinde. Det har jeg aldrig gjort, så jeg tror ikke. Man kan finde dragkugler herinde. Det er sådan noget. Men ja, de er så fredelige. Du kan ikke noget med dem. Andet end at dræbe dem. Altså. Og så er der så svampekøer, der går rundt. Og hvis min stemme er lidt lys, skal jeg nok få ordnet det. Det er fordi jeg ikke har sådan en ordentlig mic. Jeg har ikke høretelefon og sådan noget. Det er hvis jeg kan noget støj på min computer. Ja. Whatever. Men ja, det var så den planet. Så kan I også finde... jeg ved ikke om det er på noget andet. Så kan I også finde folk som ham der, en onde vi fandt før. I kan også finde folk der, sådan der. Så kan du så finde dem, og hvis du så slår dem, vil de skyde. Vil de muligvis skyde den der lille stråle efter. Der. Nå, men ja. De var dumme, men de kan også flyve. Og sådan noget, så de kan godt komme efter. Så Saturn til Jupiter. Så er der, der stod. Så er det lang tid ud at komme ind. Så er det. Og så her. Og så nogle her, sådan noget som det her sand, kan du også finde i den normale verden. Det er bare sådan nogle biomes. Men ja, der er der mange af dem her. Det er deres hjemplanet. Ja. Ja. Læk. Det var mig, eller fik jeg lige kæmpe læk der? Så, wow. Og når du så har gult hår, kan du løbe meget stærkere end normalt. Og så når du slår dem, så jeg se, lige dropper key, så er det, står du meget stærkt. Eller som du kan slå en zombie ihjel på et slag. Nå, men ja. Det er så rent det. Ja. Du kan også bare lægge dem her. Og alle de her andre væsener. Så der kommer sådan en gruppe, og dem. Og så kommer der, hvad hedder han? Der, Freezer. Og han laver sig om. Han kan komme sig til. Så bliver hans horn større på et tidspunkt.
Lidt større. Og så begynder hans hoved at blive længere. Der. Og så begynder hans hoved også på et tidspunkt at blive længere. Jeg ved ikke, om det gør det nu, men det kan være. Ser vi? Det håber bare. Godt. Så. Og det så til sidst bliver han bare sådan normal. Hvor han bare har batarm. Ja, pusler. Kom nu. Ændre dig. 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 Ændre dig nu. Sådan der. Så bliver han sådan. Og hvis du så slår ham foran sådan nogle mega arm. Nå, men ja. Så bliver hans arm bare større. Men ja, det var det. Og så når du der. Okay. Sådan der. Men beklager, jeg ikke viser, hvordan I downloader det. Det kan godt være, at jeg kommer til at lave en video, hvordan I downloader det, installerer det. Men det gør jeg ikke i den her. Beklager, men ja. Så når jeg er død, så spawner jeg. Jeg vil gerne spawn op i ja, i stedet. Gør vi nok også. Det er bare lidt bug. Så er vi her. Men I kan også finde alle mulige de gule hår herinde. Så bare lidt. Men så spawner jeg her. Hvor I spawner her. Og det her, I skal ikke tage fejl, det her de skyer. Så tror jeg så ned til helvede. Hvis I har set det rigtigt Dragon Ball, så vil I vide det. Men så ja, kommer I op. Men så har I mistet alle jeres XP og sådan noget. Ja, som I rigtig gør. Men så kommer hen. Så kommer I ind til sådan en dude. Eller hvad siger jeg? Dragon Ball, ved I det? Men hvorfor er han her ikke? Han burde meget gerne være her. Jeg er spændt over at ned til sådan nogle bugter, måske nogle gange kommer. Man ved ikke, hvorfor han ikke er der, men der har altid været der. Det er lidt. Men så er sådan en, ham der i jakkesæt. Så er ham der manden i jakkesæt der, den der ligner en djævel eller andet. Han er i jakkesæt. Og så han er bare på størrelse med dig. Og så højdækker du på ham, så vil du have et liv til, og så ja, kommer du tilbage. Men jeg kan ikke komme tilbage, hvis der sker det her. Men ja, det var så det. Håber I nåede videoen, og jeg vil rigtig gerne op på 10 subscribe. Jeg beder jer, vil nok subscribe mig. Og dem, som ikke vil subscribe, det er abonnenter. Bare så jeg ved. Så skal bare abonnere mig, så jeg kommer op på 10. Det vil jeg blive rigtig glad for. Og så siger jeg, wow, hvorfor lægger så meget af? Nå, men ja. Så vil jeg bare sige ses. Hvorfor lægger jeg? Nå, men hej hej. Jeg kunne ikke stoppe videoen, hvis jeg lægger. Nå, men så siger jeg ses. Jeg håber, I nåede videoen.